hvis han har på banen skadet selvfølgelig her og går på stiger. Har ingen problemer indtil nu. Der er to hold, som har haft lidt glædet opvarmningskamp med tyskerne. Har sagt til Frankrig og til Schweiz, og så vundet over Israel. Portugiserne har spillet uafgjort mod Polen og mod Makedonien og tabt til Tyrkiet. I måneden op til EM. Vi så jo tidligere i dag, at som halvbøde præstationer i opvarmningskampene ikke betyder så meget, når man kan vinde. Lige det der. Vi skal til Øsild.